Hej alle sammen, velkommen til den her video, og velkommen til mit overforbrug. I dag, der smider vi simpelthen afsnit 3 af mit overforbrug ud her på kanalen. Og jeg er mega excited, fordi jeg synes virkelig, at jeg har taget godt imod den her serie. Det gør mig bare mega glad. Hvis du ikke har set de andre afsnit, så har jeg altså lavet en playlist lige heroppe, som du kan trykke ind på. Men der vil også være linket til hele playlisten nede i beskrivelsesboksen. I dagens episode, der kommer vi til at skulle rydde op ude i mit køkken. Hvilket faktisk var nok en af de ting, jeg har glædet mig allermest til. Jeg har bare trukket den her så længe. Jeg har haft lyst til det så lang tid. Og jeg har tilbage i 2020 lavet en projekt køkkenvideo, hvor jeg virkelig prøvede at få mit køkken til at være lækkert. Men jeg bliver desværre nok aldrig tilfreds. Jeg vil gerne lige sige noget, inden den her video går i gang, fordi jeg føler lidt, der er ret mange, der har misforstået en del. Konceptet med den her serie har været for mig, at jeg ligesom har skulle rydde op i mine ting, jeg skulle organisere mine ting, jeg skulle tænke over, hvad har jeg brug for, og derfor så har jeg jo samlet en masse tøj i poser, jeg har samlet en masse af mine produkter i net. I det her afsnit kommer jeg til at samle rigtig meget flyttekasser, og der er intet, nu siger jeg det igen, intet af de her ting, der bare bliver smidt ud. Jeg har ikke smidt noget som helst ud, som jeg har ryddet op i. Alt bliver gemt. Det har virket som om, at folk de har troet, at jeg ligesom bare har ryddet op i mine ting, og så har jeg smidt dem ud, og så har det bare været det. Og det giver jo ikke så meget mening i den her serie, fordi det handler jo ligesom om, en ting er at rydde op i sine ting, men også at give sine ting videre til et nyt liv. Alle de ting, jeg har ryddet op i, de bliver enten smidt til genbrug, eller så bliver de smidt til mine venner og familier, eller så er det nogle ting, jeg prøver at sælge. Det er de tre stadier, vi går igennem. Der sker ikke andet. Det er ikke fordi, at jeg tager alle mine uåbne shampooer, og så smider dem bare ned i containeren. Altså, det gør jeg altså ikke. Og jeg ved ikke, hvorfor folk de har den opfattelse, fordi altså, det kunne aldrig nogensinde finde på at gøre. Så jeg håber lidt, at alle forstår nu, at alle de ting, der bliver ryddet op i, de bliver altså ikke smidt ud. De bliver givet videre til noget nyt liv. Så jeg er ked af, at folk de ligesom har misforstået det ret meget. Hvis du sidder derude og ikke har abonneret til min kanal, så vil jeg blive super glad for, hvis du har lyst til at gøre det, fordi jeg kan altså se, at der er 50%, der ser mine videoer, der ikke gør det. Og det vil bare betyde rigtig meget for mig, og så kunne du også se, hver gang jeg uploader en ny video. Ellers så synes jeg altså bare, at vi skal hoppe ind i dette afsnit. Så er vi altså rykket ud i mit køkken, hvor vi kommer til at bruge de næste mange timer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg glæder mig så meget til det her, men jeg er bare træt. Jeg er træt det her køkken. Og det er super underligt, fordi hver gang mine veninder eller nye mennesker ser mit køkken, og generelt, så synes alle, at det er ret flot, og de kan ikke rigtig forstå de fejl, jeg kan se. Og jeg tror bare, det er, fordi jeg er så meget hjemme for tiden, at jeg bliver bare skør. Men jeg kan godt se, at drømmen om at få lavet et nyt køkken lige pt. Kommer ikke rigtig til at virke. Så bliver jeg simpelthen nødt til at gøre noget ved det nu. Jeg tænker, de fleste, der følger min kanal, godt ved, hvordan mit køkken ser ud. Men lad os lige tage en tur, bare lige for at starte den her video ordentligt ud. Min hoveddør er jo her, og lige så snart man drejer rundt, så er køkkenet der. Lige nu er det måske overfladerne okay ryddet op, men bare ved. Det her, det er simpelthen sådan et form for sådan et barbord, som vi faktisk selv byggede. Og det gjorde vi, fordi der ikke var nogen vaskemaskine i ejendommen, og det var jeg simpelthen nødt til at have. Og det var en super god måde at skjule det, samtidig med, at man ligesom afskærer køkken til gang. Fordi ellers så træder man bare direkte ind i køkkenet, og jeg har været mega glad for det. Lige pt. Står der en masse rod. Det her, det er faktisk nogle gaver, der skulle byttes fra jul, men det kan man selvfølgelig ikke lige pt. Jeg har nogle ting her, som jeg rigtig godt vil have i mit køkken, når det engang bliver færdigt. Og så er der bare rod. Rod, rod, rod. Og en plante, jeg lige har købt. Den glæder mig til at få sat op. Så drejer vi hen her. Lige pt. Her er der bare rød. Vi er i gang med at få lavet gård lige pt, så derfor er storskrald lukket, og derfor har jeg simpelthen ikke noget sted at aflevere de ting, jeg ikke har brug for mere, fordi jeg har ikke nogen bil, så jeg kan ikke bare lige køre det eller andet fancy sted hen. Så lige pt står det bare der og pissirriterende. Så har vi simpelthen mit skuffeparti her. Jeg ved ikke hvorfor, men folk er altid mega overrasket over, at skufferne er så store, og det er mega fedt. Det er det også. Problemet er bare, at fordi de er så store, så bruder jeg tit i dem og propper alle mulige ting, som ikke hører til, hvor de skal være. Det er måske ikke så slemt, men meningen er jo her, at der kun skal være tallerkener. Det er der ikke. Vi kommer simpelthen til den værste skuffe i hele mit køkken. Rodeskuffen. Det her, det er den skuffe, hvor alt bliver smidt ned, som ikke har en plads. Alle madvarer, der ikke kan være i skabet, det bliver også smidt herned. Det er faktisk bare
rod. Altså, jeg synes faktisk tit, jeg er ret god til at rode op i mit rod. For eksempel heroppe, så ligner det måske ikke, det roder så meget, men det gør det jo. De her ting skal selvfølgelig ikke stå her. Og så har jeg egentlig bare et skab hernede, hvor at... Lad os bare lukke det igen. Og så har jeg en masse skabe her, hvor at de faktisk ikke er super slemme. Som I kan se. Men det her er også... Det er faktisk her, hvor jeg har alle mine ingredienser, som ikke skal på køl, og jeg vil rigtig godt have fået organiseret i det, sådan så der kommer lidt mere organisering i det. Og så er der selvfølgelig alle de ting oven på skabet, som heller ikke lige skal være der. Det samme er her, mit køleskab. Der er også nogle ting heroppe, der lige skal ryddes op i. Jeg tænker sikkert, at det kan være, der rigtig mange, der tænker, at det er jo ikke slemt. Nej, det kunne sagtens være værre. Jeg tror bare tit, det bliver et irriteringsproblem for mig, at det roder så meget, fordi så bliver jeg ved med at rode. Hvis der var lidt rod, så gider jeg ikke at tage mig af det. Jeg vil bare rigtig godt få organiseret i alt, fordi det føler jeg ikke rigtig, der er. Og jeg vil bare rigtig godt have, at jeg føler mig glad, når jeg går ud i køkkenet, og det ser godt ud, og det hele bare spiller for mig, fordi jeg synes simpelthen, det er vigtigt, og det er et vigtigt sted, man er. Det er halvdelen af min lejlighed, så det skal egentlig bare have en ordentlig omgang og brydning i alt. Og det glæder mig sindssygt meget til. Til dem, der har set min vlog, så er jeg online shopper på IKEA. Især for at købe de her opbevaringskasser, hvor alt maden simpelthen skal ned i og stå pænt og have det godt. Og at der ikke bliver så meget rod. Og jeg har også købt nogle andre ting, som ligesom skal gøre, at det her køkken bare skal have det super godt indeni. Så jeg tænker faktisk bare, at jeg vil gå i gang med at få organiseret alle skufferne, fordi det tænker jeg er det letteste sted at starte. End this thing now.
mistake thinking I would wait. You never took the time and now it's too late. I hate to feel ignored. I need someone to care for me forever, to make me feel secure when we're together. Der er simpelthen gået et par timer siden sidst. Jeg har simpelthen fået ryddet op i alle skufferne og sorteret de ting fra, som jeg ikke skal have i mit køkken mere. Og lige nu er jeg faktisk okay stolt. Jeg har næsten fyldt en hel flyttekasse med ting, der kun har været i køkkenet, som jeg ikke skal eje mere. Men der er stadig meget rod på bordet her, men nogle ting, jeg ikke lige ved, hvor skal stå. Der er også rodet her. Står der planterne lige, og så står der faktisk de her ting, som jeg plejer at have hernede. Men hvis nogen af jer har set, hvad jeg har fået i julegavevideoen, så har jeg simpelthen fået et nyt sæt fra Stelton, hvor man fik en ny brødrister, smoothieblender og elkedel. Og det kommer min far simpelthen med i morgen, fordi jeg kunne simpelthen ikke have det med på cykel for arbejde. Så derfor så skal jeg jo faktisk ikke have de her ting mere. Men jeg bliver jo simpelthen lige nødt til at rengøre det, før at det nogensinde skal komme videre. Så det er super lækkert, fordi jeg har haft de her ting i ret lang tid, og jeg kunne bare godt trænge til en udskiftning i det her. Jeg har også fået tømt den der hylde, og det er der faktisk en grund til. Jeg vil super godt have rykket hylden, så den står i et med ovnen, men det er desværre ikke noget, jeg lige kan gøre selv. Jeg tror, jeg kommer til måske at tage den ned, og så håber jeg, at min farfar vil komme en dag og hjælpe mig med det. Det samme er faktisk med billederne, der hænger her. Det, der er her, og dem, der er herhenne, de skal også skiftes ud. Jeg er ikke så glad for, at de hænger så tæt, og jeg er ikke så glad for, at de er så skæve, så jeg tror bare, at hele den her billedvæg, den skal ned. Og jeg godt kunne tænke mig at få lavet noget her, hvis den her alligevel bliver rykket. Men jeg tænker nu, at jeg skal organisere de ting, der stadigvæk står på bordet, og lige få rengjort det her, så det kan komme ned i flyttekassen. Fordi har jeg stadigvæk utrolig rodet. Men det er jo selvfølgelig også fordi, at de ting, der står heroppe lige nu, det ting, jeg ikke lige ved, hvad jeg skal gøre med. Skal de gemmes og sættes et sted, som giver mening for dem, eller skal de bare siges farvel til? Og så skal jeg lige have pakket min mikrobølgeovn ud. Jeg fik også en julegave, og den har bare stået sådan der lige siden der. Så jeg skal lige hurtigt prøve at se, om den faktisk kan skiftes ud med den her. Eller vi skal ud i, at den skal stå et helt andet sted. Okay,
Okay, jeg har lige prøvet at pakke den her mikrobølgeovn ud, som jeg fik i julegave. Men den er faktisk for stor til at komme ind nogen steder der. Den er for stor til at sætte sine hjørner. Den er for stor til at sætte sig i skabet. Jeg kan faktisk ikke have den nogen steder. Jeg kan simpelthen ikke lige se, hvor den skulle være. Det er super irriterende. Så nu har jeg lige skrevet til min far, hvor den er købt. Og man, det er jo også det der irriterende lige nu. Man kan ikke bytte det, så man håber lidt, at der stadig kan ske et eller andet. Ja, det er lidt surt, for jeg havde ikke glædet mig til at få den op. Men jeg kan simpelthen ikke se, hvor i mit køkken den skal stå nu. Det er fandme øv. Nå, venner, så har jeg spændt for sat papkassen herinde, eller flyttekassen herinde, med alle de ting, jeg har fundet i mit køkken. Det ligner måske ikke, at det er så meget, men altså, det er mere den der tanke om, at jeg har haft alt det her stående i mit køkken. Altså, jeg synes egentlig, det er gået meget godt. Det er jeg simpelthen så glad for. Planen er lige nu, at alt det, der er her, det skal ned i kælderen. Alt det, der er her, ned i kælderen. Der er simpelthen også lige to fyldte poser med noget skrald her. Og så skal jeg simpelthen lige selvfølgelig have støvsud og vaske gulv, fordi røvklamt. Og så skal jeg lige finde ud af, hvad der skal ske med denne her. Men jeg tænkte faktisk også, at jeg skal lige i gang med at have slebet den her. Og så skal jeg have fundet noget maling, så det da også kan blive fedt. Jeg tror aldrig nogensinde, at jeg vil blive 100% tilfreds med mit køkken. Fordi det er bare det hele, jeg ikke er tilfreds med. Men det er bare rart at få gået tingene igennem. Og jeg synes faktisk, der er sket en masse. Og jeg synes, jeg har været mega god til bare at sige ud. Har du brug for det? Nej, væk. Og det bare bliver en lille smule mere organiseret, men jeg kommer nok aldrig til at blive tilfreds, før det hele bliver reddet ned. Men man skal jo kigge på det hver dag, så man bliver nødt til at være en lille smule glad for resultatet. Day 2, day 3, day 4. Slutning på det her, efter jeg ligesom havde fyldt den her flyttekasse og så videre. Men det var altså alt for det her afsnit. Jeg håber rigtig meget kunne lide det. Hvis du så kigger på mig lige nu, så husk endelig at give videoen et like. Det kunne være meget sjovt at se. I kan altså også altid følge mig ind på min Instagram. Og så kommer sidste afsnit altså i næste uge. Så tusind tak fordi I så med.